sammen, og velkommen til den her video. Det vi skal i dag, det er, at vi skal simpelthen spise slik i 24 timer. Og for mange lyder det jo virkelig lækkert, også for mig. Jeg synes også, det lyder vildt lækkert, for jeg elsker slik og sådan noget. Og vi skal ud og blande en masse slik senere. Men nu må vi se, om man også bliver lidt træt af det, fordi der er ikke så meget næring i slik. Men vi prøver det i hvert fald af i dag. Og lige nu der starter vi ud med, at vi skal have sådan nogle mabu-agtige pandekager, som vi har købt. Så vi ses bare til morgenmad. Okay, så vi skal have sådan nogle mabu-agtige ting, ikke lige jordbær. Dem her, som jeg synes kunne være meget sjovt, lidt ligesom sådan nogle pandekage-agtige noget. Og hvad vil du have til, skat? Hvad har han Snickers til? En orm. En orm? Starter du allerede ud nu? Ja. Hvad har vi herovre? Det er vores bensinslik. Åh, den lækkert. Var den godt? Nej. De har også stået lidt dage nu. Okay, så I laver lige noget morgenmad, og så vender vi lige tilbage. Hvad så, Alba? Kan vi lige have kaffe? Kommer vores naboer med kaffe? Ja. Det er så langt, vi bor fra hinanden. Vi er lige inde ved nutten for at hente noget kaffe. Hvem har du fået det her kinderæg af? Det har jeg fået dig. Hvad? Jeg er rigtig glad for det. Jeg skal spise det i dag. Skal du det? Ja. Det hele? Åh, hvor er det god. Han virker ret sød, han har givet den. Ja, jeg er også kæreste med ham, altså. Og i dag så laver han sit første video. Min første video? I'm so very proud of you. Hvis du vil have, så kan du sådan en lille hundesnæk i. Det vil jeg gerne. Men det gælder ikke som slik. Tak. Ja, hvad? Så går vi lige ind til naboen igen. Det har vi hjemme med. Har vi seen crisp og Snickers? Hvad ser jeg? Ser jeg? Så. Må jeg godt komme af? Kan du prøve at smage det her? Ja. De ser ret nice. Så er det ligesom sådan nogle små pandekager. De dufter virkelig godt. Ja, virkelig. Få noget vand. Der var ikke det. Det smager virkelig godt. Ja, jeg har flere ting her bare. Hvad? Og det smager ret godt. Men jeg ved ikke, hvor gode de er sådan generelt. Det er ikke så sundt at spise i morgen, når jeg får i. Men nu prøver vi det. Og vi skal også senere ud i sådan en kæmpe slikbutik, hvor vi kan blande alt muligt lækkert slik. Mm. Ja, det er virkelig meget nice. Vi kan gøre sådan, at vi bare skal vælge en ting, den anden skal spise så. Mm. En god idé. Har man luft i maven, går man bagerst i geledet. Hvad mener du? Du må ikke give ham det, der er gluten i. I er stykker. Nej, der er ikke gluten i det. Jo, med smag af gluten. Nej, det er lige bange. Det er nice crisps. Ja, det er det. Jeg er gerne vist. Det er fordi min roomie Tobias, han kan simpelthen ikke tage gluten. Men gluten er lykkelig. Ja. Eller senere. Hvad? Eller senere. Senere? Det kan du tro. Prøv at tage en bid af alle sammen. Er det en burger? Hvorfor? Hvad? Mm. Jeg kunne godt prøve. Prøv lige langt. Er det mig? Jeg er altid godt med nogle lakridser. Det er sådan en yndlingslakridser. Kringler. Kringlerne. Lakridskringler. Det kan da ikke rigtig spise mange kringler med dig. Mm, de er virkelig lækre. Hver gang vi er nede blandt slikgrønsen, der tager jeg en håndfuld mere. Ja, jeg tror, jeg har det fra min mor af. Nå, men jeg tænker lige, at vi gør vores lækre morgenmad færdig. Så er jeg vores kaffe. Og så op til en bare lidt senere. Okay, så vi bliver lige lidt sultne, og nu den har købt sådan her til mig i mit påskeæg. Vi skal lige prøve at smage dem her, jeg tror, de er vildt gode. Det er lidt KitKat. Ja, lidt KitKat. Ja, det ser sådan her ud. Det er nu det. Det smager mega godt. Der er kikker inde i. Mm. Jeg havde også lidt regnet med. Nu kunne jeg blive skuffet, hvis det var chokolade. Ja, det er oppe i toppen. Mm. Smagte på bunden? Nej. Nej. Ja, de er mega gode. Men ja. Bare en lille snack. Så skal vi over og gå. Ja. Ud og gå med Alba. Ja. Nu skal de have rådne nogle pakker. Så skal vi ud og binde det. Ja. Hvis de kender det der slikland lige om lidt, der kommer jeg selvfølgelig med. Vi er gået med Alba. Skal jeg aflevere de her pakker fra nutten? Se, en dejlig dag det er i dag. Solen skinner på mine kinder. Vi får røde kinder. Hvad laver du, skat? Nu skal mig nutten. Mig nutten skal ud og have slik nu, og jeg glæder mig rigtig meget. Jeg elsker blandt selv slik. Okay, vi er lige pt. På vej ud til det der... slikland, eller sådan en kani megastore, som ligger inde på Frederiksberg, så vi skal køre et lille stykke. Men vi skal ind og blande en masse slik. Glæder du dig? Ja, meget. Hov, vi skal holde på ham der, når han står. Smil. Det er en dejlig dag, så hun skinner. Hoi hoi. Okay, så vi er
lige nu er parkeret ind midt i byen. Ikke nu den. Vi er på vej hen til det der sliksted, som ligger lige hen for enden af den her vej. Og så skal vi bare ind og blande en masse slik. Der er gang i byen i dag da. Det bliver selvfølgelig reglerne, ikke? Jeg skal lige spritte hænderne af og sådan noget her først. Der er lige gjort corona her. Oj, de er meget lækkert, hva'? Mm. Yes. Er du glad? Hvorfor starter du ikke her? Åh, ja, vi kan vildt godt lide den her. Hvad med dem? Ja. Det her det er min yndlingsslik. Er der flere? Ja, tak. Flere? Ja, tak. Flere? Ja. Jeg vil lige sætte mit det her horn bag mit øre. Strawberries. Skal vi ikke sådan vælge hver en ting til den anden, som sådan er lidt mærkeligt, som den anden skal spise? Jo, og man skal spise det hele? Ja. Okay. Jeg elsker dem her. Vi skal altid have en grøn og en rød og en grøn. Hvad skal vi finde nu? Nu skal vi finde noget mærkeligt til hinanden, som den anden skal spise. Ja, hvad har du valgt til mig? Hvad? Hvad skal jeg have? Chummy Krabby Patties. Vil du vide, hvad jeg vil? Ja. Nej, det er løgn. Det er sådan virkelig stærke, sådan nogle jelly beans. Med hot cinnamon, det er vel stærk kanel. Mener glæder du dig til det? Mener du det? Ja. Hvor er det, du skal til at have, hva'? Et dinosaur-æg. Dinosaur-æg? Ja, vi kom hjem og købte alt det her. Som omkring 120 kroner var for det her, så 200 kroner for det andet. Vi lige prøve at hente op i den her skål. Så ja. Man kan vel godt kalde det her vores frokost. Skal du se trækker? Skal du se trækker? Er du klar? Mhm. Gør det kun i din tand? Mere om min undergame. Nå. Oh. Er der gluten i? Jeg tror virkelig ikke, du kan tåle. Ej, er det rigtigt? Er det rigtigt? Ja, det er det virkelig. Men har du ikke allerede fået det i munden nu? Nå, mærk for det i maven. Jeg kan egentlig, hvis du taber din computer. Ah. Så er jeg nede i Albers vandkurve. Hvor skal jeg spise ruffe i dag? Kan du godt lide værtsler? Så nu den hul også lige prøve at kaste den der, kom. Jeg har skøbt den her KitKat Goldies i smag senere. Det er en ny en, de har lavet, tror jeg. Jeg glæder mig lidt til smagen. Det lyder som om den knækkede. Hvad til dig? Pop Rocks. Vi skal prøve den her. Jeg husker, da jeg var mindre. Ja. Det er de virkelig gode. Okay. Er du klar? Prøv, er du prøvet den lang tid? Ja, ikke lang tid snurre. Okay, altså. Er du klar? Ja. Så er vi nu. Hov! Hej! Hun er her. Så er det. Det er til hende. Ja, det er faktisk. Seriøst, jeg vidste, det var til dig. De forstår ingenting. De putter alt over til os. Hvad er dit navn? Er der brændt? Det er simpelthen, der er brændt, det her. Okay. Det vil du lige forklare dig om. Okay. Jeg kan love det. Det er fordi, jeg så den her i den her slikbutik, som er sådan nogle SpongeBob. Gummy Krabby Patties Candy. Jeg spørger, er det sjovt, fordi det er sådan, den er gul, og det er sådan, du ser lidt mit liv i hvert fald. Og så er det sjovt med sådan en lille børke. Det er spændende. Seal for your protection. Og det kommer sådan nogle små poser. Ej, de er virkelig søde. Ej. Prøv lige at se, hvor cute den her, den er seriøst. Det er majs. Sådan en lille burger. Så er der lige lidt taste af her. Det hedder krabbebøger. Fuck, det er så mærkeligt. Krabby Patties Candy. Det er ikke det, det hedder. Jo, men det der hedder det også. Det er som en bokkali. Krabby. Sådan her, skål. Skål. Er du klar? Skål. Skål. Skål lige. Er det en ting i det? Nå, du må tage det hele. Gør I det? Mhm. Og det smager mega godt. Eller mega, mega. Det er lidt specielt. Jeg ved, hvorfor gør du sygt godt det, ikke klart med? Ja, virkelig. Men jeg synes, de er gode. Ej, de er gode. Ja, de er så clumsy. Okay, så vi har købt dem her. Det er sådan nogle, hvad hedder sådan jelly beans. De er vist både lavet med alle mulige forskellige smage, men det her det er med sådan noget hot cinnamon. Det er sådan noget stærk kanel. Og det var dem, jeg valgte til, at nu den skulle spise. Nu prøver vi de alle sammen at smage dem, jeg tror ikke, de er så gode. Jeg tror, de er her, Karen. Jeg tror, de er vildt lavet. Lugt det i nogen. Gluten-free, står der på. You safe? It's made for me. Det er ikke så lavet med at lugte den, før jeg spiser den. Nej. Det ligger det her. Ah. Er I klar? Okay. Er det ikke bare 3, 2, 1? Jeg er klar, så ned i den. Nej, vi skal spise den her. Den, der ikke spiser, den skylder den anden 500 kroner. Hvad er det, hvad siger? Det er stærk kanin. Ja, er I klar? Skål, okay. 3, 2, 1. 2. Det er ret julet. Åh, det er stærk. Åh, det smager dårligt. Åh, prøv at tænke på, hvordan den fabrikker. Fuck, jeg kan ikke. Du skal spise den, skal jeg. Bare ned med den. Åh,
aldrig nogensinde købt dem her. Det er så dårligt. Det står virkelig ikke, at der er sådan fabrikker, der laver sådan slik. Puh, en dårlig puh. Godt. Vi ses. Jeg tror bare, vi vil spise lidt slik, og så, ja, så ses vi bare senere. De lavede sådan to gange Aperol her. Hygger du? Ja. Alba er lige kommet med plantehandsken. En plantehandsk? Ej, hvor er det lækkert vejr, seriøst. Hvad kommer du med der? The gold cat cat. Okay, så vi har lige sat os ud på Nudens altan, fordi vi har ikke nogen møbel ude på vores. Men vi har lige købt nogle her Superflyers, både rød og så har vi købt sådan en ny guld Kit Kat, som jeg aldrig har smagt før. Og Ray, du kan selvfølgelig ikke få noget af den, fordi der er gluten. Nej, jeg skal ikke have noget. Ej, den er sej. Se sådan her ud. Kom vel. Hvad synes du? Den var meget god. Se det. Jo, jeg synes måske den anden, altså den originale er bedre. Mm. Okay. Skål! Og skål lov på de billige række. Hvordan har du det efter at spise alt det her slik? Det kan jeg godt mærke, at jeg er virkelig sulten. Er du det? Ja, jeg glæder mig til, at vi skal have spaghetti til aftensmad. Men klokken ikke er ved at være? Den er sådan 5:30, tror jeg. Ja. Så der er ikke vildt lang tid, til vi skal have aftensmad. Min sidste uge er alt, der er klar. Okay, den næste, der går forbi, altså vi er oppe på Anders altan, så den næste går forbi hernede, har vi tænkt os at tage det her cover, der er ikke nogen telefon i eller noget. Så tænker jeg at kalde den ud over altanen, og sådan råbe til dem, min telefon, og så ser deres reaktion. Ej, fuck, min telefon, nej, fuck! Ej, jeg har fået mig en lille hjørne her, hvor jeg skal spise mit kinderæg, som jeg har fået af nutten derovre i julegade, havde han sagt, men i påskeæg, sammen med en masse andre ting. Klar? Så! Og til aftenen, der skal vi simpelthen have sådan noget spaghetti kødboller-agtigt. Jeg har købt de her sådan nogle malakosnører, og så har jeg købt sådan nogle her som vores kugler. Så vil jeg lige prøve at anrette dem som spaghetti-tallerken. Og de her spaghetti kødboller. Se sådan en lille trick her. Så er der mad. Er du sulten? Ja. Jamen, vil du komme? Mm-hmm. Kan vi lige blive enige om med i kommentaren, at Coca-Cola er langt bedre end Pepsi Max? Pepsi Max er 100 gange bedre. Nej! Du sagde den, Ray! Kan du se en af papirerne? Papir. Det var det, jeg ville klare, den der. Jo, ja. Jeg er ved at være lidt træt af at spise slik. Den er kvart over 7, hvor vi startede cirka klokken 9:30 i morges. Klokken er 20:33. Vi er været sådan ret træt, så jeg tror bare, at vi skal spise noget slik. Vi ser en film. Du er helt færdig. Ja. Ja, så vi har masser af slik endnu, så jeg tror bare, vi vil spise lidt af det. Så skal vi bare se en film, og ellers tror jeg bare, at vi skal sove. Der skal ikke kigge så meget andet, men tusind tak, fordi I gad at se med. Og tak til Nuten, fordi hun vil være med i min video. Til på lige video må I gerne give den et stort like. Kæmpe like. Og så ses vi bare i min næste video. Hej hej.